Her vil jeg så vise en simulation med periodiske grænsebetingelser. Så her er systemet, vi her i sidste video her, hvor den partikels position er kopieret her, her, her og så videre, og sammen med resten af partiklerne. Og så kan I så se, når vi sætter simulationen i gang, ikke? Så for eksempel da den blå, når den blå partikler forlader den centrale kasse, ikke, så kommer den ind fra den anden side. Det kunne I se lige præcis her. Ikke? Og det samme med alle de andre partikler. Så den gode ting ved periodiske grænsebetingelser, det er sådan set, at vi kun skal holde styr på positionerne i den centrale kasse. Og så selvfølgelig skrive ind i algoritmen, at positionerne skal kopieres.